Hej og velkommen til butik Den Sorte Hingst her i Tikøb i Nordsjælland. Vi er jo en ret nyåbnet butik, men til trods for det, så har vi faktisk fået en masse lækre varer ind allerede. Men i den her video, der vil jeg egentlig bare byde jer hjertelig velkommen i vores butik og give jer en lille hurtig rundvisning af, hvad I kan forvente her hos os. Så her hvor vi er nu, det er indgangen, hvor man kommer ind. Som I kan se, har vi allerede fået nogle ret lækre sadler ind. Der vil komme en lille sadelvideo her en af dagene, så kan I se, hvad vi har på lager af sadler. Der er mange lækre imellem, som I kan se allerede her. Vi har vores hovedtøjsvæg, hvor der er et udvalg af nogle af hovedtøjerne her. Så kommer vi her ind. Det her rum, det er sådan beregnet egentlig til bare at skulle være i hestens tegn for det meste. Som I kan se, har vi fået en del lækre ting ind allerede herover, og vi har fået fyldt op på sadelstativerne. Der er både spring og dressur og kombineret, og vi er i noget kifer i læder. På bordet her, der er simpelthen bare godt både til hest og rytter. Der er, som I kan se, får vi lidt lys på her. Der er lidt tæpper, og vi har nogle leggings i ruskin og i læder. Vi har sådan en rigtig lækker Kingsland bluse. Vi har nogle Natalie ridebukser, helt nye, i fuldskin til kun 800 kroner. Vi har et helt nyt underlag. I kan se før prisen her. Det er et springunderlag fra Schokkemølle. Den er på 325. Den kan du få for os også for kun 200 kroner. Og ja, der er nogle helt nye bagbindskemasher til hest her. Også til en meget konkurrencedygtig pris. Det er John Whittaker bagbindskemasher. Men nok om det. Herovre der har vi det lille kaffehjørne. Der er altid kaffe til kunderne, så I skal være velkommen til at tage en tår. Herinde har vi et rum, som vi har dedikeret mest til underlag og dækner og bid. Og som I kan se, så ligger der en del underlag allerede her på bordet. Og her der står dæknerne i række, dem vi har fået ind. Og vi har faktisk fået i de fleste størrelser. Og det er altså både vinterdækner og staldækner og flistæpper osv. Og det er i mange forskellige former og farver og med og uden hals og i forskellige størrelser. Og de er altså rigtig, rigtig pæne, og der er nogle næsten helt nye imellem. Men nu kan I lige komme med mig her en gang igennem butikken en gang mere. Så går vi herud bag i, og det her rum, det står simpelthen i rytterens tegn. Det er nemlig herinde. Og vi har fået dejligt mange ridebukser ind. Det er simpelthen alt lige fra Cartago til Anki til Piqueur. Vi har en sikkerhedsvest, der er helt ny. Vi har sådan en Perfect Shoulder. En masse Piqueur, altså det er en Piqueur vest, der hænger her. Vi har også fået en masse Kingsland ind. Det kan I se her. Og herovre på den anden side, der hænger nogle Kingsland frakker. En super lækker Animo, helt ny ridejakke. Der kan du spare 1000 kroner. Det må man da også lige have. Det må også være værd at tage med. Og ja, og sidst men ikke mindst, så har vi her vores stævneskab, hvor vi har ridejakker. Så det var en lille hilsen herfra, og over de næste par dage og over det næste stykke tid, der vil I så få nogle lidt mere detaljerede videoer, hvor jeg vil fokusere på, om det er sadler, eller hovedtøj, eller dækner, eller hvad det vil være. Så skal I ikke sidde og se en flere minutter lang video om hele butikken hver gang. Men til allersidst, så bliver jeg nødt til lige at vise jer en lille detalje på den her jakke, for den er bare så lækker. Det er en stævnejakke fra Equiline, størrelse 38. Nyprisen er 37,95. Den er sat til 2700. Den er altså helt ny. Og hvis du kigger her bag på ryggen, så er der bare de flotteste detaljer. Så ja, den skulle I lige have med, synes jeg. Men jeg håber, I får en rigtig, rigtig dejlig weekend. Og så har vi åbent jo igen på onsdag. Og generelt har vi åbent onsdag og lørdag fra 10 til 17. Vi glæder os til at se jer. Hej hej!